Hej. Hej. Og rigtig hjertelig velkommen til vores bytur her, hvor vi starter ved Marina Syd, her ved Kolding, og vi havner ude ved Hardeværket. Hardeværket, det ligger længere oppe af åen. Men grunden til, at vi starter herude ved Marina Syd, det er selvfølgelig, at her er en af de helt store events i weekenden. Koldingkulturen er der om fredagen. Det er her i morgen den 30. Og så den 31. så er der så koncert her på Marina Syd. Og der sker rigtig mange ting på Marina Syd i øjeblikket, ud over det. Der har været nogle forskellige festivaler her på pladsen. Street food har der været en del af. Men det er første gang, at man kommer til Marina Syd for at lytte til musikken, altså hvor det er koncerten, der er i centrum. Der har været en masse musikarrangementer før i forbindelse med de andre events, men nu er det musikken, det handler om. Nick og Jay kommer, og en hel masse sådan forskellige store navne. Og nu skulle man måske tro, at det sådan er første gang, at der er fest og ballade i den skala herude ved Marina Syd, men nogle af de ældre borgere fortæller, at der har faktisk været arrangementer herude før, og masser af drøn på, også tilbage i 80'erne og 90'erne. Vi skal møde Birte og Sonja fra Kulturgruppen her i Kolding. Det er ikke en forening, det er en gruppe borgere, der har holdt sammen her i de sidste 20 år, og som har gjort det til en tradition, at der er en fast månedlig udflugt. Dem skal vi møde her om et øjeblik. Og så kan det være, at du har lyst til at få nogle idéer til, hvad du kunne tænke dig at lave med din gruppe. For det kan godt være vigtigt at komme ud og se noget en gang imellem. Og i den her tid, hvor vi er lige nu, hvor der starter nyt studie, hvor der starter et nyt år op på arbejdspladsen mange steder også, der opstår der nye grupper. Og så kan det være en god idé at lave et eller andet sammen. Birte og Sonja, de vil kommentere undervejs på de forskellige indslag her i programmet. Men først skal vi lige have en lille introduktion af Kulturgruppen. Her kommer Birte og Sonja. Hej Birte. Og tak fordi I vil komme på besøg her på kanalen. Det plejer at være os derude. Nu får vi besøg her. Kan du ikke lige fortælle, Birte, hvem er Kulturgruppen, og hvor kommer I fra? Vi kommer fra Kolding, og vi er en gruppe, der har været sammen i omkring 19 år. Og en i gruppen startede den, da hun holdt op med at arbejde, og syntes, at der skulle ske noget nyt. Og så har de valgt ud derfra. De var to, og så har valgt de nogle veninder, de kendte, og så blev vi 10. Og vi er så holdt sammen i de her år. Der har været lidt frafald. Vi er stadigvæk 7 i gruppen. Og vi kommer rundt til forskellige kulturarrangementer på museer. Vi har rejst en del og gjort rigtig, rigtig meget. Nu kan vi ikke helt så meget mere, men vi samles en gang i måneden og prøver noget nyt. For eksempel kom herop. Yes. Og kan du ikke lige prøve at fortælle, det er cirka 20 år siden, I startede gruppen her. Hvad gør man, hvis man står og skal skifte arbejde, eller mister en ægtefælle, eller kommer ud for et eller andet? Hvordan bliver I samlet her, og hvordan siger man det? Nogle mennesker er jo også meget generte, og tør måske ikke række ud, eller man ved ikke rigtigt, hvordan man skal få det sagt til de andre. Skulle vi ikke lave noget sammen? Hvad gjorde I selv i sin tid? Jamen altså, det var jo Yrsa i gruppen, som var den, der tog initiativ til at mødes med nogen, som måske lige holdt op med at arbejde. Og jeg var en af dem, og havde lige mistet min mand. Så for mig var det virkelig spændende at komme ind i en gruppe med helt nye mennesker. Og vi har så været sammen, og vi falder godt i hak. Vi er vidt forskellige, men det er altså faktisk det, der gør det spændende, fordi vi søger nogle forskellige ting hen ad vejen. Og jeg synes, at det lykkes rigtig, rigtig godt. Og jeg glæder mig hver den sidste onsdag i måneden til at være sammen med de andre. Ja, og prøv lige at fortælle lidt om det, fordi jeg tror, at det her med, at man mødes, så kan det jo hurtigt blive noget slinger, hvis ikke der er nogle ting, der er faste. At man måske har et lille system. Kan du ikke prøve at fortælle om hvad, jeres rytme? Ikke? Også det er hver måned, og nu er det også uden sommerferier, har vi ladt os fortælle. Ja, fordi vi vil gerne mødes så tit, som det kan lade sig gøre. Men vi har valgt at have den sidste onsdag, fordi så ved vi, den er der fast. Det er der, vi mødes. Og så er der to i gruppen, der skal finde på et nyt arrangement til næste gang. Og det kan være en ny udstilling, der er i Kolding, eller lidt uden for Kolding, eller hvad det nu kan være. Altså er nye ting, der vi opsøger og prøver. Vi kan også finde på at gå en tur. Hvis for eksempel ud til Skovløberhuset og se det der, de har lavet derude. Det kan være mange ting. Det behøver ikke at være et museum eller sådan noget. Det kan være lidt af hvert. Alt efter, hvad de finder på.
Noget af det, der er spændende ved den her autonome bande her, det er jo det der med, hvor at relationerne de er opstået. Og vi ved, der er en sejlerrelation. Er der nogen af jer her i gruppen, der lige har nået at se hinanden, som børn er løbet forbi hinanden, jeres ungdom eller sådan noget? Er der nogen andre tråde end inden for de sidste 20 år? Ja, Yrsa og jeg er begge to frisører og har gået på teknisk skole samtidig. Så vi har kendt hinanden faktisk hele vores liv. Yes! Er der andre koblinger? Ja, jeg har også kendt Yrsa, fordi min morfar, han var vognmand, og det var Yrsas far også. Og det gjorde, at jeg kendte dem derigennem. Frisører kender alle mennesker. Ja, jo. Så altså, på den måde, jo, der har jeg kendt Yrsa, uden at vi er kommet sammen som sådan, men vi har kendt hinanden, ja. Men kan du prøve at fortælle, Sonja, altså, hvor er I fra? Fordi vi tænker sådan Kolding og omegn, men sådan lidt mere specifikt, altså gruppen her på landkortet, hvor er vi henne? Jeg er født og opvokset her i Kolding, i Midtbyen. Så jeg har altid brugt Midtbyen, og min læretid var nede i Jernbanegade, så jeg har altid gået igennem byen. Yes, og hvad med resten af banden her? Hvor er vi henne sådan geografisk? Vi bor faktisk i hele området, Strandhuse og i Bjert. Vi bor ude på Fjordvang. Jeg bor i Rebæk. Og du bor i Rebæk. Ja, det er Kolding og omegn, sådan groft. Ja. Yes. Her i programmet, der skal vi rundt og besøge tre forskellige steder her ved Kolding by. Og så havner vi til allersidst ude ved Hardeværket. Vi tager ud til Hardeværket som det sidste her i programmet. For lige at vise et eksempel på en tur, du også kan komme på, og der er altså masser af muligheder her i området, hvis man er nogle stykker og har lyst til at opleve et eller andet sammen. Marina Syd er et af de steder, der har ændret sig meget inden for den sidste tid. Og det er fordi, der er initiativer i så mange forskellige retninger. Der er et spor, der handler om boliger, altså det her med, at man kan bo ved Marina Syd og opføre boliger her. Der er et spor, der handler om vandpumperne ude ved indløbet til åen. Altså de store vandpumper, der bliver bygget derude, og også derfor, vi kan høre noget byggestøj her undervejs. Det handler jo om at kunne lede overskydende vand ud af Kolding Å, når det kommer ind her. Og så er der alle festerne og arrangementerne. Der er streetfoodfestivalerne naturligvis. Så kommer den her store koncertevent, det er på lørdag. Og så er der også inden for det seneste år kommet noget camping hernede, altså nogle autocamper, der holder, hvor at turisterne de så kan være hernede ved Marina Syd. Det vil Ole Rasmussen alt sammen fortælle mere om. Vi har jo prøvet at få fat i Ole, fordi der kommer en hel masse nye kræfter til for tiden. Men hvad siger de lokale om havnen nu? De, der har brugt stedet her i flere år, har forretning her og så videre. Er det så nyt alt sammen, som vi går og tror, det er? Altså det her med, at der er koncerter og events på havnen. Vi skal møde Ole Rasmussen fra Kolding Skibsproviantering her ved Marina Syd i Kolding. Hej, og tak fordi vi måtte forstyrre her i kiosken. Du har ligget her ved Marina Syd et stykke tid. Hvad er det blevet for et område efterhånden nu med en stor musikkoncert og mange festivaler og sådan noget? Har det ændret sig? Ja, det er blevet, det er først inden for de sidste årrækker, vi har fået nogle musikfestivaler. Og vi har fået noget street food. Det er jo først sket inden for de sidste 5-6 år. Yes. Og førhen var der jo ikke noget arrangementer. Men jo, hvis vi går rigtig langt tilbage, der var jo Tivoli og Cirkus og alverdens ting og sager på området hernede. Men det er så langt til siden, så der ikke er nogen, der kan huske det mere. Hvor er vi henne? Er vi 60'erne, 70'erne? Jamen så er vi henne i 80'erne. Ja. Vi er henne i 80'erne, ikke? Og vi var med til at lave nogle af dem i... Da jeg startede i 92, der var vi med til at have noget herude, men aldrig ret meget i forhold til Nordhavn, hvor de havde den store havnefest. Det havde de i Nordhavn. Og der var masser af fester, og det var en kæmpe stor fest. Det blev holdt sammen med bogudstillingen. Det er næsten den omvendte verden af i dag, fordi når vi tager... Det er en flot... Nordhavn er også flot og sådan noget, men den er lidt mere stille end her. Jamen, der foregår ikke ret meget over på Nordhavn, men det er fordi, man i 1909 vedtog, at Nordhavnen skulle flytte derover og være færdig i 2017. Og det er, som du kan se derude, ikke blevet til noget. Og det er fint nok at få Nordhavnen over, men man skal jo bare gøre de rigtige beslutninger fra starten af. Og det har man så glemt at, ligesom at gøre noget ved.
der kommer jo ikke ret mange gæstesejlere til Kolding. Og det er gæstesejleren, der lægger pengene i hele området hernede. Det er gæstesejleren. Det er ikke de, der fastlæggere. De har det hele med hjemmefra, mere eller mindre. Dengang jeg startede her i 92, der var det ren købmandsforretning. Der var der ikke alt det her udstyr, som du kan se herinde på nuværende tidspunkt. Det havde vi slet ikke dengang. Men i dag er det omvendt. Der har vi jo kun 10%, der er ud over udstyret. Så fremtiden lige nu, den er måske, at Marina Syd vil vokse. Det er også den, vi hører mest om i lokalmedierne. Sådan noget. Jamen altså, Marina Nord er nedlagt i tale. Men ikke i gøremål, fordi at der ligger mange både i Nordhavnen. Ja, det bliver der vel ved med. Ja, det gør der jo indtil Sydhavnen er udbygget, til at den kan rumme begge dele. Og den dag, at det kommer sammen med Marina City, det er et udmærket stort projekt, og det bliver flot, og det bliver elegant. Men vi skal bare sørge for, at beboelse ikke bliver noget, som der kommer til at genere inden for bådindustrien. Fordi beboerne, de kommer, hvis de skal give 6 millioner, 7 millioner for en lejlighed, så kommer de altså til at bestemme, hvad der sker på Koldinghavn. Og det kan vi ikke have. Så derfor er det fint, at vi har en gruppe, der går imod og hele tiden og siger, jamen det må du ikke, og det må du ikke, og det må du ikke. Og lige nu, lige for øjeblikket, er alt jo gået i stå angående med Marina City og udbygningen af Marina City. Man har et billede om på gavlen af bygningen, om hvordan man gerne vil have det til at se ud. Og det er fint nok. Så bare undgå beboelsen hernede. Hvis de kommer bliver flyttet ind i hundeskoven eller noget i den stil, så de ligger bagved Løsbarhavnen, så er det i orden. Fordi så bestemmer de jo ingenting. Men hvis de kommer til at ligge herude foran mig, ligesom det er planlagt, til 120 boliger eller noget i den stil, så er dem, der kommer til at bestemme, om jeg må slå rost på min båd søndag formiddag i kirketiden. Og det kan vi ikke have. Ligesom i alle andre havne, hvor man har gjort forsøget, så man bare begyndt at bygge mure rundt omkring, så man undgår den støjscene. For man kan ikke bare vælte de der boligblokke, eller vælte Løsbarhavn og flytte den anden sted. Det kan ikke lade sig gøre. Og lige her til sidst, hvad for en sommer kan vi se frem til? Hvad ser du? Kan du holde åben her hele året? Kan det køre? Nej, jeg holder kun åben 9 måneder om året. Ja. Ikke? Og så slapper jeg i 3 måneder. Men så arbejder vi også lige så mange timer, som alle andre de gør på 12 måneder. Det gør vi jo så på 9. Jamen, så er det også lidt ferieagtigt hernede, det her med, at det er sæsoner. Jo, altså det er ferie for mig, fordi det er jo min levestil. Ja. Det er blevet mig, det her. Ja. Og hvornår er det, at vi ikke kommer så meget ned på marinaen? Er det jo hen mod oktober, eller sådan noget, ja, så lukker det er omkring 1. november, så slutter det. Så kommer der slet ikke nogen mere. Men lige for øjeblikket, der er det jo autocamper, der bærer løs på havnen. Ja, er det nogen, der har fået lov til at stå midlertidigt? Nej, jamen, altså, det blev vedtaget for 5 år siden, at autocamper, de måtte have en plads her på Kolding Løsbarhavn. Og det er de så fået, og så har vi en 30-40 stykker i gennemsnit i sæsonen om dagen. Og det er jo en kæmpe indtægt, det er det her. Det er det, Kolding Løsbarhavn lever af. Det er faktisk de der autocamper i dag. Ja, de kommer vel også herover og skal have en liter mælk og sådan noget? Jo, de kommer til mig og skal have et rundstykke og mælk og hvad pokker vi nu ellers laver. Og så har vi restaurationen derhen, hvor de også bruger. Og vi har grillbaren på den anden side, som de også bruger. Så det er helt fint, det giver omsætning til os alle sammen. Her i den her uge, der har vi indslag blandt andet fra Marina Syd. Og jeg har været sådan lidt spændt på at spørge jer, om I har været på Marina Syd. Og hvad Marina Syd var for jer. Fordi nu får vi jo videre det der med stor koncert nede på Marina Syd osv. Det er slet ikke nyt, fordi der har været cirkus nede tilbage i 80'erne. Og der har været masser af fest og ballade nede ved Syd. Hvordan husker I Marina Syd? Jeg husker Marina Syd vældig godt, fordi vi har sejlet og haft båd på Marina Syd. Så altså, jeg er kommet der rigtig, rigtig meget og nyder at gå en tur og gå langs med åen. Jeg synes, Marina Syd dernede, det er et spændende sted. Meget spændende. Men altså, jeg vil ikke sige, at jeg kommer til alting, der er dernede, men altså, når der er nogle arrangementer, så kan jeg da godt finde på at gå derind og se, hvad er det her. Men det er måske mest, når der er salat og sådan noget, der interesserer
mig, men der kan der være nogle af de andre. Det er gamle sejlere. Ja. Ja, er der nogen af jer, der sejler? Ja. Ja. Gamle sejlere. Gamle sejlere. Ja, vi er sejlet i Kolding. Ja. Ja. Ja, og det er faktisk derfra, vi kender hinanden, det er fra Salas. Så altså, vi har sejlet meget, og derfor er vi også kommet meget i Marine Syd. Ja, er det rigtigt forstået, at det er ligesom om, at Marine Syd faldt lidt i søvn i 90'erne, og så kom den op igen? Altså, nu er der jo fin koncert med Nick & Jay og sådan noget, som er et stort navn, og der har været mange street food festivaler. Det er ligesom om, der kom lidt mere liv i den igen. Men når vi ser på det, når min generation ser det sted, så får vi jo, vi ser det som om, at der sker en hel masse lige pludselig, men så får vi at vide af en ældre generation, at det er faktisk overhovedet ikke nyt, fordi der har været masser af drøn på dernede tidligere, tilbage i 80'erne og sådan noget. Ja, men det har der. Der har der altid været gang i den inden, men jeg synes, det har været mere i forbindelse med salas og både og sådan noget. Stævner. Altså, ja, det er mere sådan noget, jeg forbinder det med fra 80 og 90. Men der kommer flere og flere arrangementer, også for unge, men det er jo ikke ens betydende med, at vi er udelukket jo. Nej. Nu tager vi op mod campusområdet her i Kolding. Stien er blevet åbnet igen, og man kan gå og cykle hele vejen. Det er blevet rigtig flot. Det er kommet som en del af det nye byggeri ude ved Marine Syd. Og den her tur, den er der rigtig mange studerende, der vil komme til at kende også i den nærmeste fremtid. De nye studerende kommer til Kolding, og der er kommet en flot blå container nede på campuspladsen. Vi skal ned og snakke med Iben og Malou. Vi mødte dem jo her i sidste udsendelse, hvor de var ved at gøre klar i containeren. Men nu er det sådan den officielle åbning, der skal være nede på campuspladsen. Kolding Havn og åen her ligger lige i nærheden af campusområdet, hvor alle de nye studerende kommer til. Så det er et af de første steder, de lærer at kende sådan tæt på. Men hvad med alt det andet, der sker rundt omkring i byen? Måske har man lyst til at melde sig ind i en forening, hvor man kan lave et eller andet, man plejer at lave derhjemme. Altså der, hvor man kommer fra. Og det kan også være et andet land, man kommer fra, hvor man er vant til at have en eller anden fritidsbeskæftigelse. Og hvor man måske ville synes, at det var spændende at møde andre, der havde den samme interesse. Og hvor man kan forudse, at det ville være en god idé lige at lære de andre at kende, når man skal være her. I hvert fald i nogle år. Hej, og tusind tak, fordi vi måtte forstyrre her på campuspladsen. Hvad er der sket i dag indtil videre? Vi har lige haft åbningsreception for vores campuscontainer, som vi har sat herned i campusparken. Det er en campuscontainer, som er et udflytterkontor for Campus Kolding. Og det har været første åbningsdag. Hvordan er det gået? Det er gået rigtig godt. Der er kommet en masse gæster fra de forskellige videregående uddannelsessteder, for lige at se containeren, eller hvor den er henne i hvert fald. Og der er også nogle studerende, der har kigget forbi. Og faktisk også, når man lukker den til, så gør den jo også væsen, altså fordi den står og er flot og lyseblå. Men hvad for nogle ting har der været i gang i, og hvad for nogle redskaber bruger I her for at informere de unge?
Man kan jo sige, at vi bruger jo selve containeren til at informere. Der har vi nogle flotte informationsplakater rundt omkring både vores åbningstider, som man kan se herovre. Og så har vi jo også lige lidt information omkring selve containeren, som står noget her. Jeg ved ikke, vi kan måske lige tage en tur, for vi har også... Skal vi starte med vores aktiviteter? Det kan vi godt gøre. Det kan vi lige gå herover. Så vi har nogle aktiviteter, men det er dig, der står mest for det. Det kan vi, ja. Jamen altså, containerne er sig selv også en lille reklamesøjle, så man kan se, hvornår vi har kontur, som vi har i næste uge, studiestartsfestival for de studerende, 2 dage, Intro Kolding, som er sådan en messe for de studerende, hvor de kan møde vores foreningsliv, vores sportsklubber og studenterforeninger, og der er gratis fællesspisning også. Og så har vi også et arrangement i oktober, når man, der lige er kommet lidt mere ro på studiet i hvert fald, hvor man kan komme til fællesspisning og drag bingo, som også plejer at være rigtig populært. Og måske vi lige skal læse om på den her side, så kan man jo også se, hvornår vi har åbent i containeren, hvornår vi er tilgængelige, fordi det er jo egentlig også vores udflytterkontor, hvor vi er hernede i campus i forbindelse med studiestart. Ja, og prøv lige at fortælle, i det omfang, at det er et kontor, hvordan kontor? Man kan jo sige, at vi har jo også kontor over på kommunen, hvor vi sidder, men det her det er sådan lidt en måde, hvor vi kan møde de studerende, som jo er dem, vi er der for. Og vi vil jo rigtig gerne snakke med dem og høre, hvad det er fedt for dem, og hvordan kan vi også gøre det som et fedt studiemiljø her i Kolding. Mm. Så ja, så det er på den måde udflytter kontoret. Så, så er vi bare hernede. Mm? Ja, vi kan jo lige liste ind og kigge i den. Ja. Yes. Ja. Vi har blandt andet vores kollega Sara, som er kommunikationskonsulent, som står med vores armbånd. Man skal jo bruge et festivalarmbånd til kontur i år. Så der kan man komme herned i containeren med sin billet, og så få indløst til et festivalarmbånd. Yes. Og kom indenfor og kig. Tanken er, at vi skal have sådan et kontorplads hernede, hvor vi sidder hernede og arbejder, og hvor vi er tilgængelige for de studerende, hvis de har spørgsmål i forbindelse med studiestart, eller gerne lige vil møde os hernede i campus-teamet. Mm. Så det er meget simpelt hernede i hvert fald. Ja, hvad har du i kassen, Iben? Vi har nogle fine klistermærker, de kan få. Vi har jo lidt af hvert her. Det er jo, ja, vi har en lille drinks her, man også kan få. Og noget lyn, og vi har også pizza slice et eller andet sted. Men det kan de i hvert fald få hernede. Ja. Udover det der armbånd, som er så vigtigt. Ja. Og så har vi jo også lidt tykkegummi og nogle andre ting. Og det var det der med selve armbåndet. Og der er line-up til selve kontur. Studiestartsfestival, ja. Så vi holder noget ved gusset. Ja, og prøv lige at fortælle, altså det er fordi, vi har jo siddet på redaktionen og gættet på det der kontur, hvad står det for? Men en kontur, det er ligesom sådan et slags omrids af noget. Er det meningen, at det er en festival, hvor man lige får et overblik over det, man skal studere sammen med? Er det sådan, det skal forstås kontur? Ja, tanken med kontur i hvert fald, at man sådan ridser konturerne op til en studiestart og en studietid i hvert fald. Ja. Mm. Og hvorfor kan I ikke lige prøve at fortælle, fordi at sådan, i forhold til den buldrende virkelighed, der er I jo et supplement også, kan man sige, fordi det kan godt være, at man møder nogle af sine medstuderende nede i supermarkedet og sådan noget, men hvor er det, at det her lige skubber på og gør lidt ekstra, når man kommer og er ny? Man kan jo sige, at det skaber nogle rammer for, hvor man kan mødes på lidt andre måder end for eksempel bare nede i supermarkedet, eller når man sidder ved siden af hinanden i undervisning. Så for eksempel om torsdagen til kontur, så er der masser af aktiviteter. Der er blandt andet, hvor man har glitter makeup, og så kan man hjælpe hinanden med det. Eller der er også nogle quiz, der er også blomsterkranse, og så er der nogle forskellige organisationer, der også er dernede, som er med til også at skabe noget liv og nogle aktiviteter, hvor man så kan møde hinanden på en anden måde. Hvor lang er en studiestart, og hvornår sætter man en grænse for, at vi siger, så nu er motoren ligesom løbet i gang her, og containeren og sådan noget. Hvad er perioden? Altså for os er det i hvert fald en måned. Vi kommer til at have noget september måned, der hvor der er forskellige introaktiviteter for studerende i hvert fald. Og vi har vores sidste arrangement, er det den 26. September, så det er også der sådan er enden på vores intro-tid hernede i hvert fald. Ja. Yes. Og så kan man altså komme herind. Det er fordi, når I snakker om det der med kontor, ikke også? At kontor, så nogle gange, så er det fordi, at man skal skrive på et eller andet eller sådan noget, men er der noget, I uddeler eller udfylder her, som ikke er klistermærker og badges? Er der sådan nogle, altså sådan lidt mere i den alvorlige afdeling, hvad kan det være? Den alvorlige afdeling. Altså, det er rigtigt det, at man kan lave nice ting for de studerende. Ja. Så der er ikke så mange alvorlige ting. Det er mere... Der er mulighed for at komme ned og møde os i hvert fald, og sætte nogle ansigter på, og altså bare det med, at vi er mere synlige hernede i hvert fald, når alt bare er digitalt, så er det også ret nok, der er noget fysisk engang imellem i hvert fald. Ja.
Og så har jeg et spørgsmål, som jeg har glædet mig til at stille jer begge to. Hvad er det for et hold, der kommer i år, og er der forskel på dem? Fordi nu ved jeg, at I har jo arbejdet, I har haft nogle forskellige kasketter på, og der er sket mange ting siden 21. Er der nogen forskel på dem i år? Hvem er det, der kommer? Jeg kan sige, der kommer jo flere studerende på alle de videregående uddannelsesinstitutioner. Så der er vi jo rigtig heldige i Kolding. Men der kommer jo også en masse internationale. Så dem har vi jo selvfølgelig også fokus på. Og det er også derfor, at vi også har mange ting der på engelsk nu. Vi ved, at der er mange danske studerende, som også kan forstå engelsk. Så det er jo rigtig dejligt. Og vores intro Kolding-arrangement, der laver vi sådan en lille add-on inden, som er lidt mere for dem, der har lyst til at høre lidt om den danske kultur og møde borgmesteren og få en lidt mere sådan officiel velkomst til Danmark og Kolding. Men det er både til internationale og danske studerende. Det er bare på engelsk. Så man kan sige, at vi har det her ekstra fokus, men igen, altså Kolding er en studieby for alle studerende, uanset hvor du kommer fra, i Danmark eller i landet, eller i verden, mener jeg. Ja, så vi har jo fokus på dem alle sammen. Yes. Der er 25% flere studerende i år, end der, altså et rekordstort antal. Hvorfor bliver vi flere? Hvorfor er vi populære? Godt spørgsmål. Ja. Det tænker vi skal spørge de studerende. Det tænker vi skal spørge de studerende, men i hvert fald at finde ud af. Ja. Så, ja, det er spændende at finde ud af. Det ved vi faktisk. Har de nogen forventninger til Danmark, når de kommer her? Vi kan sige, altså nogen kender måske nogen, der allerede bor her i Kolding og studerer og hørt det. Andre, de tænker, jamen det er sikkert stedet. Her kunne vi godt tænke os at være. Så man kan sige, der er måske nogen, der har nogle forventninger, nogen, der ikke har. Men det tænker jeg, det finder vi ud af, når de starter. Man kan jo sige, at Kolding er jo også bare en meget international studieby med rigtig mange forskellige typer mennesker. Så jeg kunne forestille mig, at der er nogen, der måske kan genkende sig selv her i byen på en eller anden måde. Ja. Vi prøver i hvert fald at understøtte også de forskelligheder, der er her i byen. Og med det, der vil jeg faktisk lige gå videre ud på den anden side. Ja, vi vil gerne, med på en tur. Ja, vi elsker ture. Organisationer og initiativer, som vi ikke står for, men som vi gerne vil understøtte. Der er jo rigtig meget, der foregår på nettet, men nogle gange er det fysiske, som vi løber, så er det bare rigtig rart. Så vi har lavet sådan en aktivitetsvæg her, hvor man kan putte, der står pin your activity, men det betyder egentlig, at man kan putte en nål ind i, og så putte sin aktivitet herop, for eksempel printe en plakat ud. Og så kan de studerende altid se, hvad der foregår. Så for eksempel, hvis man har en eller anden ting, man tænker, der kunne være sjov for de studerende, så kan man putte det op her, og så kan de se det. Så når de går forbi, så ved de, at det foregår. Så det er også sådan lidt en ekstra service til alle de andre, der også laver noget for de studerende. Hvad betyder alderen her? Fordi nu starter en masse op i folkeskolen, sådan er de mindste og sådan noget. Men hvis man kommer op sådan omkring de 20 og ligger der i nærheden og er vant til fra sit hjemland, at man kan gå til Taekwondo og sådan noget, så tager man jo også nogle vaner til. Kan I mærke, at der er nogen? Har I noget overblik over det? Altså, hvad har de med i rygsækken? Det ved vi faktisk ikke. De er ikke startet nu, de studerende. Det er sådan lige rundt om hjørnet. Der er nogle af dem, der har studiestart i dag og i den her uge. Så vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad de kommer med og forventninger, og hvad de kommer til at bidrage med i vores foreningsliv. Den her væg her, den er jo helt tom lige nu, og det er jo selvfølgelig, fordi vi officielt ikke er åbnet. Det er jo først i morgen, vi åbner. I dag har jo bare været en åbningsreception. Så vi glæder os til, at der kommer rigtig mange ting op, som de studerende putter op og kan se af forskellige aktiviteter. Og vi åbner officielt i morgen i den her campuscontainer, og man kan jo møde her sådan noget hele september måned, og vi glæder os til at tage imod de nye studerende i hvert fald. Efter vi har været over ved Marina Syd, så kommer vi smut over i campusområdet. Kan I ikke prøve at fortælle om det der med at gå i skole og uddanne sig, og så Kolding? Hvad var det for noget før i tiden? Vi har ikke været en studieby altid, har vi det? Altså jeg synes altid, vi har været det. Der har jo altid været handelsskole og sådan noget her. Og den nye købmandsskole, den rykkede jo ind i det der, som er nu VUC dernede og sådan noget. Det har altid været en skoleby, synes jeg. Også da vi var unge, og da vores børn var unge, der har altid været aktivitet med skoler. Sonja, kan du ikke lige prøve at fortælle, har du nogen i din familie, der studerer eller bruger byen som studieby? Ikke lige i øjeblikket. Mine børnebørn, de er ved at være så store, så de er ved at være færdige med det. Men vi har jo altid brugt byen. Nu forlader vi campusområdet og tager ind mod Kolding Midtby. Og det gør vi, fordi nu skal det handle om kulturnatten.
Kulturnatten er den event, der er tættest på. Det er her i morgen, fredag den 30. Efter det, så kommer arrangementet på Marina Syd, det er den 31. Og så efter det, så kommer Konturfestivalen. Så lige nu, der er Kolding Kulturnat 2024, den event, der er tættest på. Og vi starter inde ved Rådhuspladsen. Ja, og egentlig så åbner Kulturnatten jo, som den plejer, over i Nikolaj-komplekset. Men der er også arrangementer på Axeltorv, og man vil gerne sende et signal om, at børnene er velkommen her i byen. At børn og unge er i fokus byens fremtid, og at man godt kan danse på Axeltorv. Det vil Mette Færslov Schultz fortælle mere om. Hun har arrangeret op mod 7 kulturnætter og ved en hel masse om byen. Og hun sidder i en kulturforvaltning, som du også kan kontakte, hvis du har lyst til at lave et eller andet arrangement i byen. Hvis du spiller musik eller teater eller har tanker om noget andet, du gerne vil vise frem ude i byen, så kan du altid bruge Kulturnatten som et godt eksempel på, hvad der kan lade sig gøre sådan rundt på gader og stræder i byen. Det er et stort område med masser af kroge og scenemuligheder. Der er også mulighed for at inddrage åen, altså lave koncerter ude på åen, ligesom vi så med jazzprammen. Og man kan naturligvis sejle i kano og kajak, også under Kulturnatten. Altså, man kan faktisk ankomme via åen, hvis man vil det. Og her senere, når vi har snakket med Mette, så skal vi lige ud mod Harteværket. Så kan du se, hvor at noget af Kolding Å fører hen, og hvad man kan med de her ture, altså hvor enten man vælger at sejle på åen, eller man kan lige at gå via de her stier. Men først skal vi lige høre om Kulturnatten. Her kommer Mette Færslov Schultz. Jamen, Kulturnatten, det er jo allerede på fredag. Fra 16 til 24, så bliver der total gang i byen faktisk over det hele. Her på Axeltorv, der har vi, sætter vi Koldings største dansegulv op, så der er kæmpe dansefest hele dagen og aften også. Og der, det er både opvisninger, men også rigtig meget, man kan komme og være med til af folkedans og line dance og ukrainsk kædedans og alt sådan noget fra alle verdenshjørner, tror jeg nærmest. Vi har også salsa, og hvor man kan komme og være med. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Og så er der outdoor disco til sidst, som vi laver sammen med Stay Café, der ligger herovre. Så der kan man i hvert fald komme og danse med, helt sikkert. Hvis man nu er sådan lidt ny i byen, kan du prøve at fortælle, hvad for nogle store steder er der i gang? Ikke? Også fordi traditionelt, så er det ligesom om, at der er nogle mekaer rundt omkring. Eller sådan, ikke? Vi starter over i Nikolaj, er det rigtigt? Ja, der har vi åbning over. Borgmesteren åbner Kulturnatten kl. 4. Og så for børnefamilierne, de skal blive hængende, fordi så kommer der Ramasjang-mysteriet. Christian fra Ramasjang, som plejer at være en fest derover. Så der er kæmpe børneshow der. Og en masse andre børneaktiviteter. Kulturskolen laver også nogle workshops og nogle koncerter og sådan noget derover. Så der, det er et godt sted også for børnefamilierne. Og her i Borgsgård, som ligger herovre bag ved os, der har vi, plejer vi også at have vores sådan, hovedmusikscene, men i år har vi faktisk 2 musikscener derinde, så der bliver fuld plade på musikken fra kl. 4 til kl. 24 med koncerter bare på skift. Og et highlight i den sammenhæng, det er Wafande, der kommer og holder en kæmpe pop-reggae-fest for os kl. 7:45. Og så har vi også et upcoming boyband, Quadrillers. 5 fyre, som bare giver den gas. Jeg har hørt i cykeltøj, blandt andet. Det ser skønt ud, men det bliver i hvert fald en popfest derinde kl. 9:30. Og ellers så er det faktisk rigtig mange af vores lokale bands, som kommer ud af øveren og optræder. Og det er alt fra, vi har jazz og hård rock og ja, pop og 90'er hits og sådan noget. Så det er et ret spændende, bredt program, vi har inde i Borgsgård. Og der er også nogle madboder og masser af bordbænke sætter vi op, så det bliver sådan et rigtig sted, hyggeligt sted at være på Kulturnatten. Hvis man trænger til at bevæge sig, så skal man ned i Sports Square, som vi kalder det. Det er den del af Jernbanegade, som vender ned mod, banegården. Den afspærrer vi for trafik. Og så er der både Fight Square dernede med forskellige former for kampsport, man kan prøve. KIF har en kæmpe airtrack op, hvor man kan komme og give den gas, og de vil også lave noget opvisning. Der er fodbold ved Kolding IF, panna, og man kan skyde på mål og sådan noget. Så der er forskellige ting, hvor man kan få sved på panden og møde nogle af alle vores sådan, sportsforeninger og
fitnessklubber og den slags, som er i byen. Så der bliver gang i den der. Og så har vi også om på Nikolaj Plads ved kirken, Svigetorv og faktisk også noget hernede i Jernbanegade. Det er der, vi har placeret alle vores sådan frivillige foreninger og organisationer, som er det, der laver sådan aktiviteter for alle. Man kan møde dem, og de har, og det kan være alt fra konkurrencer og popcorn og quizzer. Og, ja, der er masser, man kan prøve at være med der, så... Yes, og vi skal lige sige til stedet, dem der ikke er så kendt, altså Nikolaj Plads, den kan vi godt regne ud, fordi alle kan se kirken og sådan noget. Svigetorv, det er sådan lidt mere over mod Blæsbjerggade, er det rigtigt? Ja, det er faktisk, hvis du går fra Nikolaj Plads og skal over til Nikolajgården, altså ved Nikolaj Kultur, så går du lige igennem Svigetorv. Det er sådan en lille parkeringsplads, som jo så også bliver spærret af i dagens anledning. Og vi skal lige høre lidt om det tekniske. Altså, det er fordi, nede på Rock på Havnen, ikke også, der har der været to scener i brug, og der var det for, at så kunne den ene scene skifte rundt, mens den anden gik på og sådan noget. Er det noget lignende over for Boksgård? Er det derfor, man har gjort det? Fordi to scener på Boks, det er nyt i hvert fald. Ja, det er det lige præcis. Og også fordi, at vi vil gerne samle, så der ikke er de der sådan lidt nogle tomme perioder og sådan noget. Prøv at se, hvordan det fungerede i år. Så det er nyt for os, fordi vi plejer også at have... Altså faktisk to musikscener, som vi fra Kulturnatten arrangerer med. Og så er vi jo så heldigvis også beriget med, at der er en masse andre, især lokale restauratører, som også har live musik og arrangerer. Havnekajen nede ved havnen har forskellige bands på. AL Passagen, Café Rats heroppe ved Losbygade. De har også live musik hele dagen og sådan noget. Så der er musik faktisk rigtig mange steder rundt om i byen. Og det synes jeg, man skal gå ind på programmet og se inde på vores hjemmeside, kolding.dk/kulturnat, og så kan man søge på alle, hvad hedder det, alle musikprogrammerne og se, hvad der er der. Ja, jeg tror sådan lidt, nu har vi jo fulgt det sådan hen over årene. Jeg tror godt, vi kan sige, at der er i hvert fald kommet mere musik til på en eller anden måde. At der er, det er fordi, vi leder jo altid efter en tråd, og vi leder efter sådan, altså hvor er det nye op, og også en anden tradition, det kan vi godt sige til seerne, at det viser sig ikke så tydeligt i det enkelte år, men når man kigger tilbage, så kan man godt se sådan et lille spor af samtiden. Altså, kulturen er den afspejler også, hvad vi render og laver i byen, og hvem vi er på det tidspunkt, det år, sådan noget, ikke? Så altså, flere musikarrangementer, noget med bevægelse, det er da også blevet stort, ikke? Mm. Altså. Ja, det var første gang sidste år, vi lavede det, for at se, om det kunne noget også for noget af vores fritid- og idrætsforeninger med i den sammenhæng, og have fokus på dem, fordi kulturen er jo en rigtig, rigtig god mulighed for alle vores lokale aktører lige at vise, hvad de kan, og måske få nogle nye ind i folden og blive en del af deres fællesskab. Så det er derfor, vi gør det. Men du har helt ret i, at det er, altså, der sker noget nyt hvert år, fordi man kan sige, at kulturnatten er i høj grad det muliges kunst. Ja, det er jo ikke, ja, fordi det er ikke så meget det, vi inden fra kommunen laver. Altså, vi booker jo ikke noget, vi har booket jo Afante, men stort set resten af indholdet i kulturnatten, det er jo frivilligt, det er folk, der bidrager med noget af vores kulturinstitutioner, de frivillige foreninger, så det er jo mega fedt og privilegeret, at så mange har lyst til at byde ind. Så det er også derfor, der man kan sige, er nyt hvert år, fordi der jo typisk er nogle nye aktører, og så, altså, hvad roder folk med, som er spændende, og det er jo så det, de viser på kulturnatten, ikke? Nu står vi her foran byrådssalen, og egentlig så vil mange af de lokale politikere, de vil sige, at det der kulturen er der sådan noget, det ordner kulturudvalget, det kan man ikke rigtig se på som andet politisk. Men man kan jo ikke undgå at sende et signal, når man så viser, især også til de nye, der kommer til, at man gerne vil have dans her på Axeltorv. Altså, ligesom dengang Poul Nyrup gerne vil blive set med cykelhjælp, eller Anders Fogh, han skulle ud og jogge, ikke? Altså, fordi nu skal vi løbe, nu viser vi, at vi løber. Vi viser, at det her, det er noget med bevægelse, ikke? Ja. At Kolding Kommune også sender et signal om, at vi vil gerne de unge mennesker, vi vil gerne børnene, og de må godt danse på Rådhuspladsen. Ja, 100%. Og så i det hele taget, at altså noget af det, som kulturpolitikerne er optaget også, det er også de her altså sunde fællesskaber, ikke? Fordi det er jo både, kan man sige, fysisk sund og mental sundhed at være en del af et fællesskab, og der har vi bare rigtig mange, og det er både kulturelle foreninger og fritid- og idrætsområdet og seniorsocial og sådan noget. Altså, vi har bare rigtig mange af de her fællesskaber, og det er vigtigt, at vi viser dem frem, fordi der er flere, der bliver opmærksom på, at de kan blive en del af det, ikke? Jo, og jeg tænker også på, at hvad hedder det, nu har vi jo et rekordstort antal studerende, der kommer til, jo, ikke? Altså 25% flere, end de plejer, og de, altså, der er det jo egentlig Konturfestivalen, der starter det op, altså Kontur nede ved godset. Men de kan jo ikke undgå at tolke det her som et signal for byen også, ikke? Nej,
Og lige præcis også de videregående uddannelser samler sig nede ved Banegårdspladsen i det, de kalder Campustorvet. Så de er også til stede der, ligesom at kickstarter også deres sæson. Jeg tror også, der er introprogrammer, der starter faktisk også nu. Så jeg ved, at de studerende har også fået at vide, at de selvfølgelig skal komme ned og kigge til kulturnatten, ikke? Fordi der bliver gang i den, og de ser Kolding fra sin bedste side. Ikke? Fra 16 til 20, der kan man blandt andet være her på Boksgård og opleve en masse ting med to scener. Ja, vi har vi har en scene, der kommer til at stå lige her, hvor jeg er, og så nede i den sydlige del af Boksgård. Og så laver vi skift, altså der kommer nærmest ikke til at være nogen pauser, så der er nogle lydmænd, der får travlt. Men de har sagt, at det nok skal gå, så det glæder vi os til at se. Så der er fuldt program herinde. Yes, og det er ligesom om, at der er to kapitler, fordi 16-20 er et kapitel, og det har også noget at gøre med børnefamilierne. Lad os lige prøve at kigge på det, fordi der er enormt mange aldersgrupper i spil. Der er fra vugge til grav i spil på kulturnatten. Og så er det ligesom om, at der er nogle inddelinger, ikke? Kan man sige, at 16-20 er første kapitel? Det kan man godt, og det er især der, hvor man kan møde alle sådan, de frivillige foreninger også. Der er på Nikolaj Plads, Svigetorv, Jernbanegade. Alle de der aktivitetsstande, som vi kalder, de er fra 16-20. Fordi så, når vi når hen sådan ved 8-9-tiden, så er det, at festen tit tager mere og mere over. Og så går det mere over i en kæmpe byfest. Så det er der, hvor der er rigtig meget mere fokus på musik og dans. Og, ja. Så det handler om at få meldt sig ind i broderiforeningen, mens man stadigvæk er ved sine fulde fem, så inden man får for mange fadøller, så kan man lige snakke om, at man skal være medlem, altså man ikke vågner op næste morgen og har meldt sig ind i Taekwondo-foreningen. Jamen det synes jeg, man skal gøre under alle omstændigheder og prøve det af. Men det kan man i hvert fald lige prøve ned i Sports Square og se, om det er noget. Men ja, det er der, vi ligesom laver de inddelinger. Og så efter det, så går der ligesom om, der går et andet kapitel, det bliver lidt mørkere, og så, nu kommer vi jo ude i sensommeren her, og jeg kan i hvert fald huske fra 8-9 stykker og sådan noget, så bliver lyset lavt, ja. og så går der noget andet i gang. Og hvad er det for noget? Hvad sker der i kapitel 2 typisk? Jamen, som du siger, når det bliver mere mørkt, for eksempel har vi jo, som jeg sagde, det store outdoor disco, det bliver med røgmaskine og blinkende lamper, og det skal det jo selvfølgelig være mørkt til, når vi når dertil, ikke? Så det er mere sådan, og over i Nikolaj, der har de udebio. Det kræver selvfølgelig også, at der er lidt mørkt, før at de kan vise de film derovre. Men der kan man gå over til herre og synge med, har jeg hørt. Og så bliver der altid, og der er et fantastisk magisk tidspunkt der på kulturnatten, sådan ud på det scene. Fordi jeg tror, der er et eller andet tidspunkt, hvor at Kolding Kommune i hvert fald siger, nu slipper vi. Og der er selvfølgelig stadig politi og brandvæsen, og resten af Danmark kører jo videre. Mm. Men hvor man kan sige, at der har vi sådan en eller anden form for afrunding. Og sådan som jeg husker det, så har der ikke været markeret, at nu runder det af. Men nogle gange er der en event, hvor med vi siger, nu går vi jo ud i natten. Ikke? Ja, altså vi har den sidste koncert herinde. Den starter kl. 11 og slutter kvart i 12 med Fed og Lille Philip. Så de har de lovet kulturnatten med et brag. Og så runder vi vores aktiviteter ned her i Borgsgård. Vi har også en lille musikscene over på Knudepunktet, som også den lukker lidt før. Men til midnat, det er der, hvor vi som arrangører kulturnatten lukker ned. Og så er det så nattelivet, der tager over og ude ved restauratørerne og sådan videre. Yes, altid. Og bare lige her til sidst, Mette. Kan du ikke lige prøve at afsløre lidt om, hvad sker der i kulissen lige nu? Jamen lige nu er vi, da vores kolleger fra entreprenørafdelingen har været i gang med at sætte skilte op, og vi forbereder alt muligt og har haft møder med, hvem gør hvad og så videre. Så nu er vi sådan begyndt at sætte op. I morgen kommer de og sætter hegn op her. Vi spærer Borgsgård af fra klokken 4, så vi har lidt arbejdsro, og scenen kommer et par timer senere her, den store scene heroppe i hvor jeg står, så vi er i gang med alle de der praktiske ting, og skal have toiletter placeret rundt om i byen og sådan noget. Så det er alt det der forberedelser, som vi er i fuld gang med lige nu. Ja, og du har forberedt en milliard kulturnatter, eller i hvert fald nogle håndfulde. Hvad for nogle ting er nye at arbejde med for dig? Fordi inden for det sidste, der er der kommet mere fokus på Latinakvarteret. Vi har også fået noget mere trafikprop, skulle jeg lige til at sige. Nogle skilte op, nogle fine bede, at nu skal bilerne prøve at køre lidt mere forsigtigt og så videre. Mette, sådan, hvad er det for en by, du arbejder med og har arbejdet med inden for de seneste år, sådan sammenlignet med før, synes du?
Jamen, vi skal altid være opmærksom på, og hvordan byen ser ud, fordi der sker altid noget. Lige nu har vi jo trafikforsøg her i Bredegade. Det har jo betydning for hvad vi kan i den gade, og sådan er der jo altid noget, vi kigger på, sådan, hvordan ser byen ud nu? Der er altid noget, vi skal tage højde for. Kan vi bruge en plads? Kan vi ikke bruge den? Og så, som jeg sagde, så er det jo også det der med, hvem byder ind? Der er altid nye aktører. For eksempel her i Borgsgård, der er alle undtagen et band er faktisk helt nye. Så vi har selvfølgelig altid nogle genganger, men vi har i høj grad også nye aktører. De skal jo også, kan man sige, klædes på. Og selvom jeg har gjort Kulturnatten, tror jeg nu 7 gange, så er der jo stadigvæk nogle folk, der skal, som ikke ved, hvad det handler om, og som skal klædes rigtig godt på til at forstå, hvad er rammerne for det her. Ja, og lige her til allersidst, også sådan til de andre kulturentreprenører derude, der ser en lille scene og kunne tænke sig at lave noget. Er det blevet en nemmere by eller en sværere by at arbejde med? Det er fordi, sådan i det daglige, der skal være plads til det hele. Og det arbejder I også med inde ved forvaltning og sådan noget. Men hvis du skulle spare sådan bare lige for det, I skulle lave nu her, er det så blevet nemmere og sværere at arbejde med Kolding og Kolding Midtby? Jeg synes egentlig, for os er det blevet nemmere, fordi nu kender vi den ret godt, og vi ved, hvor er det, vi kan noget. Vi har ligesom testet rigtig mange af pladserne og gaderne af, og ved, hvad er der af muligheder osv. Og så sidder vi jo i en forvaltning også, hvor vi har planafdelinger, trafik, vej og park og sådan noget. Så vi er jo i tæt dialog omkring, og ved, hvis der sker ændringer, som vi skal tage højde for, så sidder vi lige i samme hus og kan snakke sammen omkring det. Så for mig som arrangør er det bestemt blevet nemmere, for jeg ved, hvor er der nogle udfordringer, og også kan se, hvor er der nogle muligheder, hvis der for eksempel lige pludselig bliver ryddet noget plads, eller der bliver sat noget grønt om, hvad kan vi så med det? Så. Yes, og hvor skal man møde op fredag den 30.? Jamen over det hele, vil jeg nærmest sige, men altså i hvert fald åbningen klokken 4 nede i Nikolajgården, og ellers så kigge forbi her i Borgsgård, og ved foreningerne både de frivillige sådan med aktiviteter, og så nede i Sportsquare. Og ellers bare gå på opdagelse. Altså, vi er over det hele. Der er også aktiviteter nede ved åen. Og nede ved Søterrassen, nede ved Slotsøen, er der multikulti, hvor man kan opleve musik og mad fra alle mulige verdenshjørner. Så jeg tror, du får en dejlig oplevelse, eller i hvert fald en sådan, hvad sker der her? Lige meget, hvor du er henne i byen. Så jeg vil bare sige, rigtig god tur. Kolding Kulturnat. Hvad skal I lave? Skal I med til den? Det er muligt. Jeg lige skal ned og runde og så se, om der er noget spændende. Det er der jo altid. Jeg kan faktisk godt lide, normalt så er jeg som regel op ved Nikolaj Kirke. Jeg synes jeg altid, at de har noget fint inde i den kirke. Og så lige rundt og kigge lidt, hvad der sker. Sonja, hvad skal du lave? Jeg er medlem af Otfellologien, og vi har åbent hus deromme. Og hvor vi både har åbent hus der, men vi laver også en stand nede i byen, hvor vi fortæller om, hvad det er, vi står for. Nå, Otfellologien. Har I gjort det før? Vi har haft åbent hus mange gange. Ja, ja. Men nu prøver vi også at lave tiltag inden ved, omkring ved Nikolaj Kirke. Det er første gang, I har en båd nede i byen? Ja, ja, det er det. Wow, så du skal faktisk... fordi sådan, at du er faktisk sådan lidt på arbejde. Jo, det kan man godt sige. Alice, er der andre låsemedlemmer her i gruppen? Ja. Vi er i hvert fald to. Ja. Tre. Vi er da tre i et fælles låse. Ja. Nu er der så meget moderne på internettet omkring loger og konspirationsteorier og sådan noget. Kan I ikke lige prøve at fortælle, hvad I laver? Fordi nu, altså, når vi hører alt muligt med frimur-logen og Illuminati og sådan noget, så er det jo sådan noget med, at så tror man, der foregår alle mulige vilde ting. Og så er der andre, der siger, jamen det er bare nogle ældre mennesker, der ryger cigarer og giver penge til gode formål. Men kan I ikke lige prøve at fortælle, prøv at fortælle Sonja, hvad laver I? Ja, det er jo altid svært at lige sådan med få ord, men vi er en gammel organisation, der har varet i 200 år, og vi er både en kvindeafdeling og en mandeafdeling, og vores primære opgave, det er at samle penge ind til lokale formål, og så ellers så står vi for venskab, kærlighed og sandhed. Yes, og det er nogle relationer, man har med sig hele livet? Det er det. Ja. Var det inspiration til også at være med i den her gruppe? Ja, jeg ved ikke, om det var for at være med i den her gruppe, men det har jo da noget med venskab at gøre.
Alle tiders. Det er sådan, det, ja, og det kan vi også godt sige til de unge mennesker, der starter op i studiemiljøet, at det er godt at kende nogen. Og satse på, at man skal ture tilliden, og man skal ture noget fællesskab. Ja, absolut. Det er vigtigt. Det er vigtigt også, når man bliver ældre, at man har et godt grundlag. Fordi når man bliver alene, som jeg blev, hvis jeg ikke har haft de klubber, jeg havde, jamen så kan du hurtigt blive ensom. Men du skal selvfølgelig selv være deltagende. Du skal selv være med på banen. Man skal selv være med på banen. Det er nemlig rigtigt, som Birte siger. Man skal selv være med og gøre et eller andet. Prøve at række ud. Man kan også tage til Kolding Kulturnat og se en hel masse forskellige mennesker. Måske møder du nogen, du kender. Og så kan man ankomme til Kulturnatten via kano eller kajak på Kolding Å. Og Kolding Å, den leder selvfølgelig videre ud i oplandet. Og nu skal vi ud mod Plovfuren og Harteværket og se, hvad der sker derude. Og det kan du bruge som inspiration til små ture i oplandet. Hvis I lige er startet som gruppe på dit studie for eksempel, så er der masser af steder, man kan tage hen. Når man tager hen og besøger et sted, så er det ligesom en neutral start på et venskab, et bekendtskab, der kan vare i mange år. Og det er vigtigt, at man lærer sin by at kende, fordi der er en tendens til her i Kolding, at det godt kan blive lidt labyrintagtigt. Altså de forskellige seværdigheder, især i midtbyen, de kan godt være sådan lidt tæt pakket. Og så kan det nogle gange være svært at få øje på, hvad der findes af muligheder. Man kan besøge Kolding Kommunes hjemmeside, og der kan man jo se, hvad der sådan sker rundt omkring i oplandet. Men det er også nogle helt specielle og lidt personlige oplevelser, måske, som du kan finde, fordi du leder på din måde. Og som I kan finde som gruppe, altså steder, hvor du kan tage din gruppe hen, hvis du ved lidt om de andre. Ved noget om, hvad de synes, der kunne være spændende. Så kan man prøve at tage ud i oplandet. Her er vi på vej ud mod Harteværket. Og lige om lidt, så kommer vi op mod den vej, der hedder Plovfuren. Og nogle gange, når det regner rigtig meget osv., så bliver der oversvømmelse herude ved Plovfuren. Det ligger jo lavt i terrænet. Men det er også meget smukt. Og det er her, man kan sejle med kano blandt andet, så når man kører over Plovfuren, så er det faktisk der ved broen, Kolding Å, man kører henover. Nu kommer vi ud mod Harteværket. Det er et gammelt vandkraftværk fra starten af det 20. århundrede. Det er nu arbejdende museum og oplevelsescenter. Og her kan man så tage ud og opleve både naturen og selve kraftværket. Så inde på kraftværket, der er der nogle forskellige udstillinger og en hel masse, man kan lære. Der kommer mange skoler herude også. Fordi det her, det knytter sig til lokal historie, men det knytter sig også til fysik og matematik, fordi det er en helt synlig fysik, der står bag her, kan man godt sige. Altså, vandet bliver kastet ned af en bakke. Det ryger ned gennem sådan et stort rødt rør. Og så rammer det nogle skovlhjul, der så kører rundt. Og så er det ligesom sådan en dynamolygte. Måske kender du en gammel dynamolygte, der kører op ad et cykelhjul. Og så er der sådan en lille turbine indeni, og så laver den strøm ved hjælp af elektromagnetisme. Og det, der er her på Harteværket, det er også en dynamolygte. Det er bare en meget stor dynamolygte, og den kan lave meget strøm. Der blev lavet så meget strøm på Harteværket i starten af det 20. århundrede, at det sagtens kunne være en god hjælp til midtbyen i forhold til, hvad man havde af elforbrug på det tidspunkt. Men du kan måske også komme i tanker om nogle forskellige elartikler, du har i dit hjem, som du godt ved, at din oldemor eller tip-oldemor måske ikke har haft. Altså alle mulige redskaber, vi bruger i hverdagen, som tager strøm. Og derfor så kan Harteværket slet ikke følge med i forhold til det strøm, Kolding skal bruge den dag i dag. Men Harteværket producerer faktisk stadigvæk strøm. Og
Det er jo lidt svært at sige, om den strøm, du bruger i eftermiddag eller aften, den lige kommer fra hardeværket. Men hardeværket er med på elnettet, som en del af den strøm, du bruger i det daglige. Det er ikke så meget, men det er stadigvæk strøm, der kommer fra hardeværket, ligesom i gamle dage. Og her ved hardeværket er der også en vandlegeplads, sådan at man lærer noget om vand og elektricitet, og man kan godt sige, at det er en slags fysikundervisning, hvor man så kan lege med tingene. Fordi der er jo også vandkanoner og sådan noget forskelligt noget herude, som er sådan lidt mere sjov og ballade, men man kommer sådan rundt om det der med, hvad man kan med vandet. Hardeværket har åbent hele året. Du kan gå ind på hjemmesiden. Det skifter lidt med åbningstider, men det er som regel fredag, og så er der åbningstider i weekenden også. Og der kan man altså komme herud på hardeværket og få nogle oplevelser, både som enkeltperson, men også i grupper. Så det kunne være sådan et eksempel på en lille ekspedition ud i det fri, man kunne have sammen. Herud til hardeværket ved Kolding. Og man kan jo altså også sejle i kano herude. Og det behøver vi ikke at fortælle dem, der er medlem af kajakklubben nede ved Kolding Å og Marina side, for det ved de jo alt om. De tager tit den der tur op og ned ad åen. Men hvis du er ny, så skal du vide, at du må godt sejle kano og kajak på Kolding Å. Og du kan også sejle ind til midtbyen herude fra hardeværket. Og modsat selvfølgelig. Og der er lavet en hel masse nye flydebroer rundt omkring, som gør det nemt at komme i kanoerne. Og det er jo lavet for, at vi skulle til at bruge åen noget mere, og det går den rigtige vej. Der er masser af ting, man kan lave på Kolding Å, og der er en flot tur herude, ud i oplandet. Vi sender her på en torsdag, og det er i morgen, det går løs alt sammen med Kolding Kulturnat, hvor man altså også kan ankomme i kano til festen, Koldings største byfest, hvis man har lyst til det. Det er nemt at finde herude. Du kan følge Kolding Å. Du kan også følge togbanen. Det er den her vej. Togene de går ud, når de skal videre sydpå. Og den togtrafik den kan du følge hele vejen inde fra Kolding Banegård. Så det er nemt nok at finde herude. Og hvis man tager sådan lidt længere ud, så kommer man jo ud til Landbrugsmuseet. De er alle sammen sådan i nærheden af Sønderjyske Motorvej, og den kunne du også høre en lille smule ude ved hardeværket. Det var også den, vi støtte på, da vi skulle ud til Landbrugsmuseet. Og sådan derudaf kan du måske nå at få nogle sensommeroplevelser. Der er jo et stykke tilbage af sommeren endnu, og det ser ikke ud til, at det giver sig lige forløbe. Det er lunt i vejret. Så hvis du har nogle steder, du gerne vil besøge i oplandet, så kig på Kolding Kommunes hjemmeside og følg med i programmerne her på Kanal 6000. Så kan du komme ud og se forskellige steder, man kan besøge. Og nu skal vi jo huske, hvad Birte og Sonja fra Kulturgruppen de fortalte. At det er vigtigt, når man starter, hvis man ikke kender ret mange, for eksempel i studiemiljøet. At man prøver at komme med til tingene. Altså for eksempel den her konturfestival, der kommer nu her. Der kan man jo møde rigtig mange medstuderende. Og til at starte med kan det jo godt være svært, hvis man ikke kender ret mange. Men man kan prøve at samles i nogle små grupper, og så kan man skrive nede ved containeren, nede på campuspladsen, bare for nogle ting, man interesserer sig for. Og så kan det jo være, der er andre, der vil være med til et eller andet, man interesserer sig for. Det er sådan, man kan bruge den lyseblå container nede ved campusområdet. Husk at sige det til din ven, hvis du har en ven, der studerer, at der kan man finde mere om sådan forskellige ting, man kan være med til i sit studiemiljø. Det var alt, hvad vi havde at byde på for denne gang. Held og lykke til Kolding Kulturnat. Vi skal jo selv afsted her på kanalen, og her på mandag, der sender vi fra Kolding Kulturnat ned i Kolding Midtby. Og god tur også til dig, der skal over på Marina Syd til musikarrangementet her på lørdag. Der kommer til at ske en masse spændende i byen fremover her over sensommeren.
Og så kommer Konturfestival også her i starten af september måned. Det er den 5. og den 6. september. Så der er masser af ting, man kan komme og være med til. Tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses på mandag. Tak for denne gang. Ha' det godt så længe.